Det er tid til, at vi slutter i dag, sådan siger vi, John. Wow, hvad er det, der kommer der? Åh, oh, blæret, kom. Ej, nu kommer de andre. Oh, jeg mister bare hurtig mana, jeg kan godt se, at jeg skal have meget til. Ej, sådan. Buff! Blæh. Jeg mister herre ekstremt hurtig mana. Skjoldet, det koster så også 56 mana, og jeg har kun 364. Mm. Skjoldet er det, du laver på mig. Ja. Ja. Sådan her. The Holy Shield! Som var i 30, ikke særlig mange sekunder. Absorbs 224 damage. Nice. Jeg danser, jeg danser. Jeg ved faktisk ikke, så jeg var en priest. Nej. Jeg har den højeste priest, jeg nogensinde har haft. Selv da jeg spillede for 5 år siden, det var level 14, så gad jeg den ikke mere. Ja, jeg tror også faktisk, jeg skulle til at sige level 13, det var jeg havde. Jamen, det var dengang, man kun lærte nye spells i lige level, og så fik jeg sådan nogle magier, hvor jeg så bare tænkte, hold kæft noget røv, hvad skal jeg bruge det til, så gad jeg ikke mere. Ja. Lad være med at græde, Pico. Our enemies will fall. Glory to the Sindori. Oh, back. We will have justice. Back in 4 slots. 4 slots. Oh. Nå, så er det vel bare noget. Vi kan ikke flytte noget, vel? Nej, okay, godt. Damn it. Vi kan da godt prøve, fordi vi kan jo ikke se fly med, eller flyposten eller når vi nu er alligevel også tæt på. Nej. Hvis du ville kunne se flyposten, så var det markeret på kortet. Selvom sikker. Du ikke havde opdaget det. Ja. Sikker? Nej, det er rigtig nok, det er rigtig nok. Du kan se det her nye område også. Der er også en flypost, selvom du ikke har været der. Jeg har lige tjekket. Jeg var lige på kortet. Yay! Hvad var der? Jeg har tiltrækket 27 monster. Eller, det fik jeg i hvert fald til at gå tilbage. Hvad? Ikke noget. Fik det mig til at gå tilbage? Ja, du fik det til at komme tilbage til mig. Ja, jeg var også sat på autoren, og så gik jeg og kiggede på kortet. Nå, ja. Laver han også den der effekt, når man løber? Prøv lige at kigge den. Nej. Okay, det går, når man står stille. Lad os ignorere ham der. Ja, jeg løber bare med autoren, og så bare... Her er to efter dig. Ja. Skal I have bare? Jeg har aldrig død sig selv. Jeg har slet ikke gjort noget ved ham. Nej, jeg puttede poison på ham, så. Nå, okay, men jeg gav ham også den der wind lige før, du det. Nå. Den der økse har du ikke fået, den har du købt den. Jo, men den kostede lige så meget som en eller anden, vi fik. Salgsprisen var på den. Nice. Hvor meget sølv har du? 22. Næst, jeg har 18. Ja, jeg købte den der. Nice. Jeg har lige mere andet, har du ikke set det. Og så har jeg 6 i det der lignende klog. Når jeg er sådan en, der bare slet ikke skal have noget med nærgang på at gøre, så... Så... Nej. Så nej. Så kan jeg det ikke, nej. Vi har stadig blå XP i resten af levelet, på grund af... Det er fordi, at man får jo ikke blå XP for klar quest. Det ved det godt. Så skulle vi videre med mange XP for det. Sådan en, der gav 900, og man plejer at sige, at man får dobbelt. Okay, så får man lige 1800. Vi har i hvert fald opdaget en ting, hvis man ser en sølvelite, så slår dem ihjel, for de giver mega meget XP. Og god loot, som regel. God loot, altid. Eller dyre loot. Altså, vi kan bruge sådan lidt af hvert. Du skal bruge mail og alt muligt, og jeg skal bruge cloth. Så det vil kun være nederen, hvis der kommer noget læder. Bare sådan, nej. Gud, om det bliver blevet sat ned, hvornår jeg kan lave, eller hvornår jeg kan bruge plate. Det ved jeg ikke. Kan du ikke... Ja, det er til 50. Se? Er det først i 50? Var det ikke 40 i gamle dage? Jo, 40 i gamle dage. Men hvad er det nu? Kan du ikke se det, hvis du går ind under P? Jo, det er 50. Hvorfor er det blevet sat så højt op? Det ved jeg ikke. Hvad er det for noget? Det har jeg ikke fået noget at vide om, det der. Det synes jeg er for galt. Hvor skal du hen? Nej, det ved jeg egentlig ikke. Jeg gik lige og kiggede på den der. Ah, design writing. Jeg tager lige questen heroppe, så... Ja, så kan jeg gå hen til de andre. State your business. Ah, jeg kan få en... Shirella Ron. Hvor er jeg? Ja.
Jeg har taget hende deres quest, og er det ovenpå, du tager? Nå, når du løber derovre. Okay. Jeg vil løbe derovre. Jeg tager lige ham deres færdig quest. Remember the sun well. Vi er ikke højt nok lige. Jeg tager en quest der nedenunder her også. Remember the sun well. Og så skal vi aflevere en quest ovenpå, tror jeg. Næh, her. Nå, er her? Ja. Næh, det er herude ved flammen. Næh. Hvor mange quest har du lige nu? Det var en ny quest, jeg fik, som jeg skulle aflevere herude. Hvor mange quests har du? Har du taget den der, der var nede nu, derinde? Ja, hvor mange har du lige nu? Lige nu, der har jeg 4, og der er 2 af dem, som du ikke har. Ja, det er der en af dem, jeg ikke har. En af dem, jeg ikke har. Nu stiger level, fuck. Nå, lol. Jamen, jeg har for oversingen lige om 2 sekunder. Ja, så stiger du også level nu. Og så kan vi tage de nye, så kan vi få flere quests. Ja. Yeah. Prøv at se, man kunne flyve hertil, Peter. Ah, fuck. Prøv at se der. Jeg siger ikke. I have one of a kind items. Hvad skal vi sætte det her som vores hjem? Choose wisely. Jeg er ikke stedet ånden. Jeg er ikke stedet i level. Hvordan? Er du ikke stedet i level? Nej, jeg mangler 15 XP. Fucking 15 XP. Fra hvad? Fucking 15 XP. Hvor mange level har du? Eller hvor mange quests har du? Jeg har... Der er så mange du ikke... Nå, jamen, jeg har lige taget 3 nye, fordi dem var jeg høj nok level til at kunne få. Det er du ikke. Gå lige ud og nak den der. I'm out of range. Kom her. Give you. Du, so I insist in level. Eller, Steve. Sådan der. Word. Nå, hvad kan jeg nu? Nej, ikke noget. Lærte du noget? Jeg lærer at leve op, men det er ikke så vigtigt endnu, tror jeg. Nej, jeg har ikke lært noget. Jeg er dårlig. Åh, var der ikke lige en dødelig mod? Der er en alliance. Jesus Christ! Det var en alliance, der prøvede at angribe os, tror jeg. Fuck os, mand. Jeg kan ikke lide alliance. Haha, han er bare level 85 lige røven af ham. Ved du hvad, jeg sender lige questen, det kan jeg gøre til dig. Jeg kunne også bare tage den. Jeg har sendt dem alle sammen til dig. Hvorfor har du ikke bare taget? Jeg har også taget nogle af dem. Sådan, nu har vi alle de samme quests. Okay, nå, hvor starter vi du henne? Du har 7, ikke? Lige hernede, tror jeg. Nej, lige herovre. 2-7. Jeg har 7, ja. Okay. Så løber vi op til ham der alliancen der, human. Banker over ham. Bare lad være med at slå på ham. Det er en klassisk fejl i low level, så bliver man pvp yeah. Med det samme, nemlig så det. Nå, men vi skal også sådan tilbage om 10 minutter, så fordi det, så har vi optaget i 3 kvarter, sådan cirka. Nå, jeg skal jo ikke smadre hende der. Valadash Malinore. Be ready for anything. We will persevere. We will have justice. Hvad skal vi? Skal vi ikke klare den der udenom spawnen, hvor vi skal nakke sådan 6 ting eller sådan noget? Eller udenom den der by, vi lige ved? Skal vi tage de to, der er helt ude til højre? Altså den der både træerne og så den der spørgsmålstegn. Træerne og spørgsmålstegnet? Altså den der er længere fremme? Ja, det er det, der er længst væk, ja. Nemlig. Heroppe. Jeg følger bare ved. Oh, fjender. Dem bliver der fag. Undead fjender. Jeg var altid nysgerrig igen, jeg tænkte, jeg ved, man er en sølv-elite, fordi han har sådan 2 bodyguards ved siden af sig, så skubber jeg. Ja. Jeg ved faktisk, at der er en sølv-elite hernede et eller andet sted, som går frem og tilbage i det der underlige, mørke ting. Du skal bare finde den lille... Vi skal nakke nogen i det her fremme, hvor du går ind nu. Ja, jeg venter bare på, at der kommer nogen faktisk. Jamen, de er nede i det der kløft, eller hernede? Ja, det er det sgu. Come on, let's do it! Come on, bitches! I can't get you! Hey! No! Okay. Det healer den lige. Jeg er jo tøj. Og 300 tårt! Nu er jeg også kun i været level 8, og de er level 10 alle sammen. Hey, Lina Glove! Hvis der står de her ihjel, de er kun i level 8. Det er til at lære mere at gøre. Nej, jeg trækker lige en fod mere. Åh, den der. Mangler lige 4 mand til. Hey, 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 hey. Åh, oh, du fik mange på dig nu. Nå, en blære. Så skal der heales.
Jeg finder nok, at jeg absorber alt det der skjold, der du giver mig. Hvor meget cool der er noget på det? Nej, jeg kan gøre det igen. Jeg har bare ikke mana nok til det. Okay, heal. Ja, heal. Skal fandme ikke komme og sige, at jeg ikke kan heal. Det er det ikke mere, hvad du har i liv, eller hvad? Jo, jeg har 193. Nice. Vi skal nakke sådan en skyggeting der med. Der er en herinde. Men seriøs, mand. God healing. Ej, hvem ringer til mig? Nej, jeg har ikke tid. På Skype? Ja. Jeg har glemt at sige, sæt på, at jeg ikke vil forstyrres. Hvem var det? Jeg ved det ikke, den ringer endnu. Jeg har ikke kunne køre den endnu. Damn it. Damn you. Ja. Vi vender lige tilbage, når jeg er kort forstyrret. Så er vi tilbage igen. Godt så, men vi skal også til at aflevere quest, og så skal vi til at spudge John. Så er det. Jeg ved det godt. Kom, John. John. Vi skal da hernede aflevere quest. Nej, vi skal ikke. Nå, det, nej, men vi skal tilbage, fordi... Kom. Okay. Jeg tænker bare på at hele derover og gøre alt det først. I den der side først. Nej, ikke mere. Hvor vi skal til at logge ud. Ellers så har jeg snart ikke mere plads på min computergriber med. Igen? Igen. Har du snart, har du ikke fået dig det der eksterne harddisk ting der igen? Jo, det har jeg ikke. Men jeg har glemt at sætte det. Nå, det retter vi til næste gang. Sorry for this. De ser jo heller ikke hele halvåret på en gang, jo. Vel? Ja, det er rigtigt. Så det er jo... Det er en win-win situation. Det er sådan en lille Så tag den dog selv. Nå, vi går lige herned, eller går herned, og så laver vi en slutintro, som jeg har lyst til at fortælle. En outro. Et outro. Nej, det er vel bare den sædvanlige... Outro. Husk at give en tommelfinger op, og altså vi synes, det var godt, og abonnere på os, hvis I ikke allerede gør det. Fyrværkeri, godt så. Det var lige foran mit vindue. Ja, boom. Og hvad der mere? Skriv også, hvis I gerne vil have, vi laver mere mig og John, fordi så laver vi helt klart mere. Altså, det skal vi nok. 100%, ja. 100%, så hej hej alle sammen. Hej.